filmer I, og så må jeg ellers smutte. Hej, velkommen. Jeg hedder Obama. I dag skal vi høre om, hvad der skete i Emils klasse. Hej Emil. Må jeg godt lige præsentere mine venner? Jeg hedder Heidi, jeg hedder Patrick, jeg hedder Nikolaj, jeg hedder Cecilie, og jeg hedder Louis. Vi lavede kuglebane, og i de kuglebaner, vi lavede der havde vi materialer, der brugte vi træ, gaffatape og lister og alt det der, og jern, og jeg ved ikke hvad, og rør og spande og ramper. Og så havde vi 4 bolde, vi skulle teste. Vi havde en filtbold, vi havde en skumbold, vi havde en tennisbold, vi havde en glaskuglebold. Og der var rigtig meget matematik i det, og med vinkler og alt sådan noget og grader. Og der var også rigtig meget sådan is-ting-agtigt. Men der var også, vi havde det sjovt, og vi lavede den på den måde, at vi gjorde en hel masse mærkelige ting, jeg slet ikke ved noget om. Og det, der tog længst tid, det var nok at få sat tingene op, og så pakkede vi det væk, og så tog vi det op. Vi kan desværre ikke nå mere i den her runde. Hej. Jeg er sulten. Louis, du må ikke spise på mig. Emil, hjælp. Kan du komme væk med det? Jeg har jo sagt til dig, at du ikke må være i studiet. Hej.